jeg synes da lige, at jeg skulle se sådan et par Odessa var på det lige rigtig ved for. Men selvfølgelig, det er jo igen det der med smag og behag. Jeg må godt nok indrømme, de er flot dem her. Jeg tror faktisk, at jeg har dem skilt af han og hundfisk. Jeg har sådan for fornemmelse, at de lægger æg af. Her er jo de hundfisk, der rigtig bliver tyk. Så det tror jeg, der vil gøre. Her så. Hypesofrykon Antosi, altså, nu hedder det. Vi fandt Rosentetra. Igen smag af vejen, men jeg synes godt nok, den er flot, den her. Jeg har faktisk fået unge af den. Jeg har fået rigtig mange unge, for at det ikke skal være løgn. Skal se det meget, ja, det kan vi selvfølgelig ikke se. Men han imponerer lige sin damer. Det er da mit ynglepar. Og det er min egen dagl. Jeg ved ikke, jeg har noget andet gående, som de her stammer af, men de mester finder det. Jeg ved ikke hvorfor. Det er kun den ene slags, der gør det. Ja, det er så. Som sagt, den der vifænden Rosentetra. Når han gør kur til sin dame. Det er jo veldig fedt. Altså sådan en Phoenix Tetra. Men dem kender I jo nok også alle sammen. Og ellers er det min Kaiser Tetra, og så er det forskellige andre ting, hvor det svømmer rundt her. Ja, det er så min plade af panserballe. De har jo fået nogle æg. Se nogle æg, men nu kan I se. Jeg er ikke mindre som tre, det jagte hen. Men det har de gjort i lang tid. Det er ligesom at få en æg. Men nu får vi se. Jeg ved ikke, om I kunne se det. Men det er unge, at vi finder Rosentetra. Og der er mange. Sådan ser de ud. Men ikke meget vækst i den, men okay, de kommer der. Det er sådan nogle Hippiplaty Six Fasciatum. Men det bliver sådan en stor en. De her, de er så et par måneder gamle nu. Desværre er der ingen farve på sådan nogen, men det kommer der engang, det kan jeg godt fortælle jer. Det er så unge Atopranchus Utbilde Campi. Her går det noget Plyferi. Det er den der eneste
ferskvandsfisk, der er på Seychellerne. Det er meget vigtigt at vide. Det er næste måde, jeg kan forklare, hvad det er for en fisk. Og det er de lyse. De har sådan en plan i rygfinden. Og så nogle lidt mere mørke. Det er Epiplaty albrexi. Det er første gang, jeg rigtig har fået noget af dem. Og det der med de plejfæ. Det er vigtigt, at alle ikke er lukket. Nu kan jeg godt få dem til at lægge æg. Det har jeg gået i lang tid, men jeg har aldrig fået nogen af det. Men nu kan I se, det bliver der til lidt hen ad vejen. Ja, og her går så min nye tætravlsfisk, jeg skal til at bruge i avlen. De går her i lidt blødt vand. Jeg har læst, man skal bruge blødt vand til den, for altså, så får man ikke noget med avler, men det ved jeg ikke. Men det har jeg så gjort. De går her. Så må vi se, hvor fru er det. Det er så en opsætning, jeg har lavet til. Jeg har også lavet specialakvarie til det. Til mine de her røde og afrikanske tetraer. Går her afspart. Jeg har haft dem boende et stykke tid i det andet vand der. Det er meget, meget fint vand, der var i. Så noget med 20 mikrosims eller sådan noget. Men jeg har sådan på mistanken, at det er måske for fint vand. Det kan godt ske nemlig, at det bliver for fint. Så jeg har lidt salt i. Og så har de fået lov at gå her, så kan I jo se, at de har jo fået nogle klare myggelav. Hun kan bare spise alt, det hun vil lige klare myg. Det er dagfanget. Så jo, det er sådan et projekt, jeg har haft i gang i et stykke tid med. Det er så godt må gå, men jeg startede egentlig hurtigt efter, at jeg købte den op i Unimati. Så kunne jeg godt sige, det var... Jeg kunne se forskel på han og hundfisk. Det kan jeg nu. Efter de har fået levende foder, så bliver hun nok tyk. Og jo, det er sådan, det ser ud. Det er så min... Det er sådan en sydamerikansk killefisk. Så det er sådan en rigtig sæsonfisk. Nogle sprøjtekarpelaks korn. Og der kommer unger hele tiden sådan. Jeg ved ikke, der er nok de 15 unger i. Der hænger en glas med æg heroppe. Men det ser ikke så godt ud. Jeg tror, de er skimmel, men det ved man ikke. Jeg har også kunnet gå en anden sted, men der tog jeg simpelthen over med en hobbykniv lige og skar klumpen væk. Det er en lille bøt, sådan en lille land på en halv liter eller sådan noget, og så klækker jeg de der ned. Ja, det er så. Jeg har nogle unge gode af dem her. Jeg tror, jeg har et førstegangsopdrag. Jeg er ikke sikker. Yphæs brygkold, eller sådan noget. Det er de, og så er det Magati. Magita eller sådan noget. De har lige fået navn. Det er ikke længe siden, de fik det navn. Det er lidt synd for mig. Gange imellem, så kan hannerne stå med fuldstændig røde finder. Og så kan I se, så er det jo en... Det ligner en sort neon. Men hannerne kan få helt røde finder. Og det er sådan lige skæbte på, men det er ikke det, ligesom, hvad stemning de er i. Så min afrikanske tetra. Jeg har fået sådan nogle langfinde, nogle almindelige Congo-tetra. Og så de her, de kalder Arnold's tetra eller Rødøj tetra. Nu er jeg oppe på tre slags. Jeg satser på at kan på et langt tidspunkt kan få fat på 5-6 slags. Der findes en 2-3 andre arter. Virkelig flot fisk. Men det er sjældent, man ser dem i handel, og de vil have nogle penge for det, jeg ved ikke hvorfor. Men det er vældig. Det er ikke sådan noget billigt kram, som mange af de andre fisk, vi desværre har i handel.
Men man kan jo diskutere det. Hvad er billigt, og hvad er dyrt? Men det synes, det er nogle flot fisk, de der afrikanske etræer. Og det er derfor, jeg prøver at se, om jeg kan få mig. Ja, det er så mit sidste hold med Tobrantus mod Vilde Kampe, jeg laver. Det blev faktisk rigtig godt hold. Jeg ved ikke, hvor mange det er her. Der er 100 stykker af det i hvert fald. Men det er godt nok. Der er jo lidt gang af det i det.